symbol med tre drikkehorn, der er flettet sammen. Halvor vil jeg vende tilbage til, efter en lille praktisk formaning til visse detektorførere. I ved godt at omhue af sådan et essentielt begreb i omgang med danfæg, og at destruktiv oprensning selvfølgelig ikke bør foregå, det leder nu, at der finder over i den anden kunst, hvor temmelig beskidte fundstykker bliver indsendt i temmelig snavsede poser. Og det er ikke omhue. Vi vil helst modtage nogle rengjorte fund, og foreløbig afrensning med vand og blød pensel er helt i sin orden gerne efter nærmere instruktion fra konservatorerne på Nationalmuseet eller det bevaringscenter, som er tilknyttet jeres lokale elværingsmuseum. Og I finder, som museerne tør betro og støvsuge vores mark og kulturhistorisk metal, kan vi også roligt betro og foretage en skånsom afvaskning af fundene. Og her er selvfølgelig vigtigt, at man lærer at kende forskel på løssiddende jord og så mere faste korrosionsskorper som dem, der dækkede den her ligearmede fibel, da den blev fundet på en mark ved Gram Kirke. Og som i konservatorernes kyndige hænder nu er kommet til at se sådan ud. Med en række fine gribedyrshoveder langs kanten, hvor de har bidt sig godt fast. I realiteten er der mere end 99% af fundene, som tåler en skånsom rensning med vand og pensel. Dermed bliver det også muligt for jer at se, hvad det er, I har fundet. Tag nogle bedre billeder, der kan vises frem på de sociale medier, og som kan uploades i DIME-systemet, når det kommer op at køre på alvor. Når det skete i 2015, den har ikke noget at komme med på udstillingen endnu, den kommer den forhåbentlig til næste år. Til gengæld har vi nogle andre små, fine småperler i år, fundet på diverse strande i Jylland og på Falster til venstre. Der er øverst set sådan en berlokformet perle fra Rås jernalder, og til højre set et par perler af svoleform og økseform fra jernalderen. Og det er den slags småting, som efterhånden også begynder at fylde op i ragfundene, hvor vi jo ellers tidligere næsten kun så de store hængesmykker fra jernalderen. Men nu kommer der også en hel del af de små, mindre typer fra jernalder og erbundestenalderen selv. Runde huller har det med at tiltrække sig opmærksomhed, når folk spørger ting, hvor der er huller i. Det er noget, der på en eller anden måde tiltrækker vores blik. Og når folk passerer langs stranden og sparker til grene med mere, så kan der altså ske det her, sådan en jordtaksøkse som den her, dukker op på stranden, og den bliver indleveret til Arne Andersen på Museum Vestsjælland. Den er fundet på stranden ved Vesterløb i Nordsjælland, og der kommer vi da lidt rigtig hurtigt ud af det. Ja, her tror jeg det er. Og når vi gerne vil tage den som danfæg, skyldes det blandt andet dens fint indridsede ornamentik, som blandt andet opfatter et langt zigzagbånd, eller hovedbånd fra før, er parallelle streger. Så nogle ornamenterede jordtogsøkser stammer fra jægerstenalderens sidste faser, kongehus, ærbøltiden, og vi kender til et godt 100 stykker, der fordeler sig jævnt over landets østlige egne. Til gengæld viser det her kort udmærke, hvor lidt vi egentlig har, bortset fra ravsmykkerne, hvor lidt vi egentlig har af jægerstenalders fund langs ved den jyske vestkyst. I sin ærbøltid giver man i Østdanmark gade for de såkaldte skulderstøvser, som importeret fra Mellem-Europa i senere-stenalder, og som indleder den senere grundstenalderen, så udbredte skik med, at rigtige mænd bærer stridsøkser af sten. Jævnligt bliver stridsøkser sat til salg sammen med mere trivielle flintredskaber. Normalt har vi ikke reageret på det, fordi vi har i virkeligheden kontreret os om at holde øje med stridsøkser, der havde sådan et lidt importagtigt skær. Her kom vi også lidt hurtigt ud af det, tror jeg. Ja, vi kører lige tilbage den her. Sådan blev den annonceret, og sådan ser den ud nærmere. Og som sagt, så har vi kontreret os om at holde øje med skulderstykker, som vi kalder dem fra ærtbøltid, men efterhånden kan vi godt se, at der er andet, man bør kigge efter. Senere i bundstenalderen blev andre typer af stridsøkser af sten de foretrukne tryghedssymboler, som mændene
klynget sig til, og nogle blev importeret fra fjernere egne, som for eksempel den her bådøkse er en type, som vi ellers skal til Sverige og Norge for at finde. Den er fundet ved en bortpløjet høj nær Vindum ved Viborg, og der kendes af den slags kun 7 fra Jylland, og heraf er de 4 fundet i enkeltgrave. Den her økse fra Vindum er tydeligt opskærpet, og normalt har bådøkserne en ægende, som er længere end nakkeenden. Tidligt neolitiske stridsøkser. Nej, det var da jo helt utroligt, som det går stærkt. Har vi ikke før set så meget til i Danfæs sammenhæng, og det var også en amatørarkæolog, der gjorde os opmærksomme på en netaktion, der omfattede denne smukke nakkeknapøkse af Ebbesens C-type, som den kaldes. En super velbevaret, det går virkelig stærkt. En super velbevaret økse med velkendt findested, og en type, som der kendes 35 af i alt fra Sjælland og Skåne. Så nogle velbevarede mangkantøkser er altså ganske sjældne, og i betragtning af øksernes symbolværdi og i det hele taget kulturhistoriske værdi som status og magtsymboler, er det ikke den sidste gang, Nationalmuseet griber til at erklære sådan nogen for danfæ. Det går enormt stærkt. Bronzeøkser har vi taget fra aktioner i mange år, og engang troede jeg, at man kunne tømme markedet, men selv det ligger der åbenbart rigtig mange af i skufferne rundt omkring. En del sælte bliver også fundet med metaldetektor, og her kan fremhæves det her nye fund fra Søllerød, som er forsynet med sådan et svampelignende øksesymbol, kultøksesymbol kalder man det, som vi også ser afbildet på ravknive og andre bronzegenstande, og som man jo vil høre mere om op i udstillingen. Vi prøver. Ja. Min forgænger i embedet, Leif Christian Vebæk, som man kan sige var danfærdarkæologiens næster, og han kunne egenhændigt have fyldt Radio Laut med fantastiske danfærdhistorier. Og især havde han en magisk hånd med kuldøkser. Og opsporingen af de store kuldøkser ude til højre fra Viby og Ebak, det var stjernestunder i Vebæks lange karriere. Det var Vebæk, der havde det motto, at Nationalmuseet ved alt. Og det vi ikke ved, det finder vi ud af. Det vil sige, der var ting og sager, Vebæk aldrig rigtig fandt ud af. Men for eksempel fik han engang den her økse ind fra et dødsbo op i Nordsjælland. Og det lykkedes aldrig rigtigt at finde nogle fundomstændigheder, der forklarede, hvordan den egentlig var kommet for dagen. Der var sågar folk, der mente, den var forfalsket. Den var alt for god til at være sand. Den er støbt over en lerkærne og er tydeligvis ikke lavet til arbejdsbrug. Og vildere kan man jo næsten ikke forestille sig, at bronzesmede har kunne finde på at udføre eller udforme deres rituelle rekvisitter. Men det kunne de. Det viser vores fund fra Kallerup i Thy, hvor en af, og det tør jeg roligt sige, en af danfærdarkæologiens superhelte, Peter Jensen, bor. Og tæt ved Peters hjem i Kallerup lavede Thisted Museum en prøvegravning, og Peter synes så lige, at han ville tjekke området efter spor af en flyvemaskine, som skulle være styrtet ned i området under krigen. De har jo fundet en op i Aalborg, så de vil også gerne have en i Thisted. Og Peter kan altid finde noget, og da han også forstår og styrer sin nysgerrighed, så tilkaldte han Marie Possel ind fra museet, som kunne hjælpe ham med at udgrave den UFO, han mente det var, han kunne høre, der signalerede op til detektoren. Det første, de stødte på, det var de to kosmonauter, iført mærkelige hjelme med svungne oksehorn. Og øjensynligt havde de to rummænd skilt sig fra fartøjet ved landingen, og vi ved faktisk ikke med sikkerhed, hvordan de i sin tid egentlig har været anbragt på det her fartøj, som jeg kalder det. Til gengæld genkender vi mændenes skøre hjelme, hornede hjelme, og dem har vi andre paralleller til på Nationalmuseet. Og her tænker jeg selvfølgelig på figurerne fra Grevens Vinge og på hjelmene fra Viksø, som i begge tilfælde har været båret af to mænd, og som indikerer en voldsom interesse i bronzealderen for et helt andet interessant naturfænomen, nemlig
for tvillinger. Og vi hørte jo, at hvis I kommer i morgen, så kan I se rigtig mange tvillinger. I bronzealderen var man åbenbart helt solgt, når man mødte sådan nogle enæggede tvillinger. Og den slags spejlede mennesker fascinerer os stadigvæk den dag i dag så meget, at de giver anledning til næsegrus beundring under tiden, i hvert fald i den danske museumsverden. Kallerup-tvillingerne har også en parallel i det skånske Fugtarp-depot, som blandt andet indeholdt to mankestole, bemandet med hjemklædte tvillinger, der ud over horn også bærer krumme næb og svampelignende øksesymboler på panden. Det med svampe, det har tvillingguden Rane styr på. Så der kan Radio Loud glæde sig. Fordi P1 har haft en udsendelse, Operation Menneskejagt. Og der oplevede de mange ting. Og her kan I se sådan en af de der sådan ud af kroppen ved siden af mig selv situationer, som man kan komme ud i, når man spiser svampe. Og ved Gørding, hvor jorden altså ikke er den bedste for bevaring af andet metal. Men guld, det kan altså holde sig. Og derfor har vi fået det her fine eksemplar i filigranbelagt guldblik. Stykket er faktisk det første af sin art fra landet, men vi kender dem fra Norge. Og vi kender fra Nørholm skole oppe ved Aalborg, der kender vi en patrice. Jeg undskylder det her elendige billede. Men vi har faktisk sådan en bronzepatrice til stempling af den slags blik, som man har lavet sådan nogle hængesmykker af. Så der skal nok komme nogle flere. Nå, men jeg skal tilbage til Randersegnen. På Tinghøj, som lokaliteten hedder lige ved siden af Tyskerbakken, der fandt Claus Mogensen og Bo Søndergaard Madsen sidste år en sølvskat på 2,8 kilo, som de bragte ind til Ernst Dissing i Randers, det her, vi ser herude. Og udover forsøget Ernsts sidste tid som inspektør ved museet i Randers, så har skatten også været med til at løfte Tyskerbakken helt op i, hvad man kan kalde Superligaen, blandt jyske detektorpladser. Mærkeligt nok ligger, jeg tror, der vi gik lidt hurtigt frem, ja, Tyskerbakken, Tinghøj ligger lige ved siden af, og ikke mere end 2 kilometer væk ligger faktisk en af de andre helt store pladser fra Jylland, Stavnsager, og der er heller ikke ret langt ned til overgangsstedet her, hvor landvejen mellem Ebeltoft og Randers krydser Abilå, og hvor vi finder Sjællebro med rester af vikingetidsbro og den her berømte maskesten, som står der ved overgangsstedet. Og der er derfra op til Tyskerbakken cirka 4-5 kilometer. Men Tyskerbakken har navnet fået under krigen, hvor der var en radarstation, og den radarstation hed Rappen. Og der kunne man sidde og høre eller spore de engelske fly, der kom ind over på vej til Tyskland, og så kunne man guide jægere op fra den nye lufthavn over ved Tirstrup. Men det er en anden historie. Og det med Rappen, selvom det godt kunne friste os til at tro, at det havde noget med Odin og tyskernes eller nazisternes fascination af Valhalla-myter og alt det der, så var det navnene på de tyske radarstationer. Det var sådan nogle med krokodil og jaguar og raben og adler og sådan noget. Det var ikke nødvendigvis sådan, mytologiske navne. Men, ja, et minut. Okay, vi skynder os lidt. Her er nogle guldfund fra Tyskerbakken, som viser, at det ikke er en almindelig plads. Og et ekstraordinær kvalitet lyser også ud af det her horn her, som var et hoved, der har siddet inden af et vældigt drikkehorn. Og i jernalderen var drikkehorn jo altså ceremonielle genstande med tilknytning til Odin-kulten. Og de fineste horn var gjort af glas eller urokse eller guld. Og de niello-fyldte indlægninger, som I ser her, det er simpelthen noget af det fineste, jeg overhovedet har set. Og det placerer beslaget i klasse med sådan hue og ventel og valshjerte. Og det er jo fint og fantastisk. Men hvad er meningen med sådan et billede? Det kunne jeg så ikke opfatte, da jeg kun havde set de her første billeder af den sølvindlagte side. Men da jeg så
den anden side, så fik jeg jo altså simpelthen et big bang ind i hovedet. Fordi man kan se, at hovedet er helt anderledes forarbejdet på den anden side. Den har på højre side et stort og glående, forgyldt soløje, og på venstre side et sølvdekoreret måneblik, kan man sige. Og guld og sølv er jo altså fra gammel tid opfattet som månemetal, og skal man tolke det her dobbeltportræt af to ulve med sol og måne i blikket, så er der to mytologiske ulve, Skold og Hatte, som er oplagte kandidater. Det var ifølge Snorre Sturlason de to ulve, som på hyrdehundevis jagede de forskræmte himmellegemer over himlen og holdt døgnets rytme i gang. Og her er det værd at nævne, at de lysbrydningsfænomener, som man kan se på begge sider af solen, dem kalder vi i dag bisol, men i gamle dage kaldte man den for solulve. Og det kan man se på en sten, en runesten i Lund, og det kan man se på guldhornene, og det kan man se på den her korsfibula oppe i udstillingen, hvor det ene øje er sølv, og det andet øje ser ud til at være guld. Og på den måde bliver det her beslag en lille kosmisk, en lille jernaldersolvogn. Et beslag, der på en eller anden måde viser, hvorledes at man har opfattet mekanismen bag solens bevægelser over himlen. I den fredelige bronzealder troede man, det var en hest, der trak solen. I den mere krigeriske jernalder, der skulle der et par ulve til. Men summa summarum var, at dagen gik sin gang, og alt var godt så længe, at sådan nogle væsener fungerede. Og det er jo en betryggelse at vide, som vi andre også kan være trygge ved. Og dermed er min tid udrendet. Tusind tak, Peter. Og nu rykker vi lidt længere frem i tid, hvor seniorforsker Anne Petersen fra Danmarks Middelalder og Renaissance vil fortælle noget om de fund, der er i udstillingen fra den periode. Anne er seniorforsker med mere end 20 års erfaring på Nationalmuseet og også leder af Nationalmuseets Jellinge-projekt. Og det er således for foredragsholdere, at der lige er sådan en lille tidshjælp her, fordi vi har jo et stramt og langt program, så det er vigtigt lige at holde os på sporet der. Værsgo, Anne. Ja. Jo, tak. Og velkommen, og velkommen til alle jer, jeg har set før, og dem, jeg ikke har set før. Som sagt, jeg skal fortælle om Danefæ fra middelalder og renaissance. Og der kunne det måske være interessant lige at starte med et par ord om statistik. Bare sådan lige, ikke nogen grafer eller noget, men bare lige sådan lidt om, hvordan det går med indleveringer og den slags. Og for at I kan få et indtryk af vores indsats i 2019. Hov, skal den ikke ligesom? For at I kan få et indtryk af indsatsen i 2019, så har jeg talt fundene sammen. Det er ikke sådan, at jeg lige kunne lave et statistisk udtræk, men nu har jeg talt dem. Og jeg kan sige, at i 2019, der har vi på middelalder og renaissance erklæret i alt 1036 genstande. Dem, der i brevene til jer har et D foran nummeret, hvis I skulle være i tvivl om det. Fra i alt 467 lokaliteter. Altså 1036 genstande fra 467 lokaliteter er blevet erklæret for danefæ. Og for at det bliver sat lidt i relief, så kan jeg sige, at i 1980, der lå antallet af sager om året på 11, med omkring én genstand i hver. Og i begyndelsen af 1990'erne, da vi havde haft et årti med metaldetektoren, så var gennemsnittet nået op på en 40-60 sager om året, og en stigning i antallet af genstande til hele 150 om året.
Så man må jo sige, at der er sket en voldsom tilvækst inden for de sidste årtier. Og det betyder, at vi har en masse ny viden om ikke bare forhistorien, men også om middelalderen. Både den ældre del af det og den yngre del op til slutningen af middelalder- og renæssances ansvarsperiode, ca. 1660. Af og til kan der også godt erklæres noget yngre for Danefæ, hvis det er virkelig specielt. Jeg vil begynde med et sæt bronzebeslag til et hestehovedtøj fra 1000-årene. Det fund, det vagte opmærksomhed. Man henvendte sig til mig for at høre dels, hvad det var for noget, fordi der blev fundet to kindplader. Den ene, den var godt nok knækket, men der var to, og det i sig selv var påfaldende, fordi i Danmark og til dels også i England, så er kindplader og de tilhørende rembeslag, de er normalt enkeltfund, i modsætning til i Norge og Sverige, hvor de af og til dukker op i grave, og de af og til oven i købet kan være af jern, så derfor skal man altså lige holde lidt øje med jernet. Efter de første fund dukkede op, parret, så opfordrede jeg finderen og Silkeborg Museum til lige at tjekke fundområdet igen. Fordi kunne der virkelig, når der var tale om to, kunne der være tale om en opløjet grav. Flere beslag dukkede op, men jeg må sige, selvom de ser ud til at udgøre et sæt, så er der ifølge museet og finderen intet, der tyder på, at de kommer fra en grav, eller at de på anden vis er lagt i jorden med overlæg. Der synes heller ikke at være tale om et værksted, hvis man kan, jeg håber man nogenlunde kan se det, på overflyvningsfotoet ved siden af, hvor søgegrøfterne er lagt ind. De er altså spredt på marken, og det er forholdsvis tunge beslag. Så hvordan de er gået tabt, det kan vi ikke helt afgøre, men må jeg synes, det var lidt uheldigt, hvis en person tabte hele sit hestehovedtøj på marken. Men det er der. Så sættet det består af to kindplader, et remkryds, to ens tøjlebeslag, hvilket man også ville forvente, og så mærkeligt nok to forskellige remsamlere. Og det synes jeg måske, der er måske noget indføjet, noget senere tilkommet der. Alle delene er støbt af bronze, og sættet adskiller sig derfor fra 900-tallets seletøj, som gerne er af jern, udsmykket med sølv og kobber, hvis det skal gå højt. Så man kan altså forestille sig, at man har hele det her sæt, der hører til hovedtøjet, og så ville der, ifølge en svensk parallel fra Lundby i Södermanland, hvor man virkelig har det i gravsammenhængen, så kunne man forestille sig, at der har hørt et par stigbøjler til og et par sporer til, som også er støbt af bronze. Det er altså sådan noget af det, som vi ikke vil finde i Danmark, men hvor man kunne være heldig i Sverige og finde hele graven. I det her tilfælde, så var den, havde den døde også fået en spydspids eller et spyd med sig i graven. Og man siger, at de der stigbøjler der af bronze, det er altså sjældne fundgrupper. Og vi ser i tusindårene, at jern det bliver fortsat brugt, men det bliver ikke udsmykket med sølv og kobber. Til gengæld får det så de her bronzebeslag, som passer sammen med hovedtøjets beslag. Og der må man godt sådan lige anvende de rigtige termer. Og når jeg siger de rigtige termer, så siger det selvfølgelig de termer, som jeg har ment, det skulle hedde. Ikke? At vi har stigremsbeslagene. Det er dem, der har siddet som en dekorativ detalje på remmen til stigbøjlen. Muligvis for at beskytte læderet på det der udsatte sted. Og beslagene de findes i forskellig udformning, stil, især i England og i Danmark, men vi har også eksempler fra Tyskland, fra Nederlandene, fra Sverige. Jeg har valgt de her tre ud, fordi de har samme motiv. De forestiller en løve med løftet hoved og halen typisk svunget ind mellem bagbenene og op over ryggen. Og det er en populær løvefigur i den tidlige middelalder. Udformningen varierer lidt, som I kan se. Dem til venstre her, de er i lavt relief. Den
yderst til venstre står lidt tydeligere end den anden. Og så er den til højre i gennembrudt arbejde. Og man kan se, hvordan halen kommer op og danner næsten en korsformet figur. Den minder lidt om Guds lam, fiblerne. Og der er faktisk et eksempel på en stigbøjle fra Danmark, hvor der er en løvefigur på feltet for oven og et kors over løven. Så koblingen er måske ikke helt ude i hampen. Og så kan man på den her fra Øland, der kan man måske også forestille sig, at det der motiv, det skulle være en løve, men den er sådan, altså den er lidt mere ringerige, sådan lidt floromvunden der, lidt med lidt knudeornament og sådan. Og så den anden type beslag, det er så dem, jeg har valgt at kalde stigbøjlebeslag, fordi de monteres fastlodet direkte på stigbøjlen, nederst i hver side. Og de er som regel udformet som et dyrehoved, ringerige eller urnestil. Og for dem, der sidder forrest her, hvis I lige kunne dukke jer lidt, så kan I se det nye fund herover, som er lidt mere tæret end det til højre. Det til højre, det dukkede op i år 2000, og der var typen lige akkurat blevet erkendt som en dansk fundgruppe. Og jeg har vist fortalt det før, at det kom sig af, at jeg var på en konference i England, hvor kollegerne de spørger, har I ikke sådan nogen i Danmark? Og jeg kigger på det og siger, jamen det er urnestil og ringerikestil, så det må vi have. Og det viser også, at det havde vi. Men lige netop sådan noget som det her, fordi man dengang ikke var helt klar over, hvad det var, så var det klassificeret som mulige fødder til en malmstage. Og der må man sige, at i dag er vi blevet en lille smule klogere. Så de skulle altså sidde, som I kan se på eksemplet fra England, de skulle sidde monteret for neden, og for oven der sidder så stigremsbeslaget. Og dengang de første af de her kom frem, og vi havde dem i England og Danmark, der synes jeg jo, det var så fint at kalde dem for angelsaksisk danske fund. Så det var noget, der hørte til hos os. Masser i Nordjylland, en del i England. Det var godt tegn på de tætte kontakter hen over Nordsøen i tusindårene. Og den tanke, den holdt sådan set rigtig godt ind til kollegerne i Sverige. De sagde, jamen vi har støbeforme til kindplader i Sigtuna. Så nu står vi med et ekstra lille opgave, og så lige finde ud af, jamen hvorfor har vi alle detektorfundene i Sydskandinavien og England, men det eneste sted, vi foreløbig har støbeform, det er i Sverige, nord for Stockholm. Så der er altså nogle mellemregninger, nogle mellemled her, vi stadigvæk mangler lidt af. Så vil jeg gå videre til smykkerne. Det skal vi selvfølgelig også have. Jeg har ikke glemt de klassiske urnesfibler og fugleformede fibler. De er der selvfølgelig også. Og som en status fra Nicoline, som var student hos os sidste år, da hun afleverede sit speciale om urnesfibler lige før sommer sidste år, så var hun oppe på over 700 urnesfibler. Og så havde vi endda aftalt, at hun skulle ikke regne de runde fibler med, eller de romansk prægede fibler. Så hun skulle koncentrere sig om urnestilen. Og hun sidder lige i øjeblikket og kigger på sit speciale igen, sammen med mens hun venter på sit barn. Og jeg tror, hun satser på, at når specialet kommer til publicering, så har hun nok op imod 900. Så vi er begavet med urnesfibler. Jeg har valgt at tage denne her med, fordi jeg synes, den er sådan set lidt sjov også. Et fibula i ringerige stil. Da den første kom, den fra Sandbjerggård yderst til højre, så kaldte Mogens Bo Henriksen fra Odense, han kaldte den for svigermors skarpe tunge. Og jeg sådan set, jeg ved ikke helt, om vi skal acceptere det som en fagterm, eller vi skal finde på noget andet. Men altså foreløbig så er det dyreformede fibler, der kigger sig selv bagud over ryggen med en tunge, der går ned på rumpen, eller hvad man nu skal sige. Så I kan se, at den ene fra Munkevang, den er med på udstillingen, og så i november måned, der kom der så endnu en fra næsten identisk fra Nørrejylland. Og I kan se, at det er en populær fundgruppe på tværs af landet.
De ligger engang i tusindårene tidsmæssigt. De låner elementer fra 900-årenes mammenstil, f.eks. den store runesten, som I kan se her udenfor. Og så er der træk, der peger fremad mod urnestilen. De trækker også på inspiration andre steder i samtiden, og jeg har valgt at tage med et initial fra fra Davids salmer, en udgave der, som er lavet i England, og hvor initialerne er udført dels i ringerike stil, dels i den parallelt løbende angelsaksiske Winchester-stil. Så man har altså begge dele, man har igen koblingen på tværs af Nordsøen eller Vesterhavet, hvad man nu synes. En anden populær fundgruppe, det er fibler af forgyldt bronze med emalje. De dateres også til 1000-årene, eventuelt begyndelsen af 1100-årene. Og de hører til de såkaldte angelsaksiske sydskandinaviske celle-emaljefibler. Og man må jo sige, at det er ikke et særligt mundret navn, men sådan hedder de nu. Og det skyldes igen, at det er en fundgruppe, der er dukket op i især i England og i Danmark. Celle-emaljen dækker over den teknik, hvor man først pålodder tynde metalbånd, som danner cellerne i mønstret. Man fylder derefter cellerne op med forskellige farvede glaspulver eller emaljepulver, og det varmer man op til omkring 800 grader. Og så til slut så sliber man og polerer man med stadig finere materiale ind til emaljeskiverne, og det skal man jo se her. Det skulle ligne vådt glas, og nu den derop, den er jo lidt porer, den kommer ind. Den er ikke behandlet eller nogen art, men efter konservering kan man jo tydeligt se, hvordan den så ser ud. Stor variation i motiverne. Det her det er nogle af de mere almindelige, altså en hjerteformer og blomster og så de her stjernemotiver. Og af og til kan man tydeligt se korset i motivet. Og korset er endnu tydeligere i dem her, hvor vi har et par stykker med i udstillingen. Man kan se, at de er meget forskellige, de to yderste til venstre i farvekombinationen, men selve mønstrene er nærmest identiske. Og de to til højre, de kunne tyde på, at nogle farvekombinationer er særligt populære. Og man kan se forneden, der har altså tilladt mig at låne to fra Detektor Danmark, hvor der er kommet flere op. Man ser, at den her kombination af det blå, turkisblå og almindelig blå, det er populært. De regnes i reglen for importvarer, men når man netop ser så mange, der er ens, jamen man kunne overveje igen et spørgsmål til os og jer. Er de dansk produceret? Kan vi se i vores materialer, om der er værksteder, hvor man havde den tekniske viden om metaller og glas til, at man kunne lave det? Man kan se på dem her, at kobber, desværre, det irer, og det er en af forklaringerne på, at emaljen springer af. Så har vi dem her, som jeg synes er lidt interessante, det er de enkle blikfibler. Og der må vi sige, at den fra Vestervandet, den vagte nogen opsigt, for jeg tænkte, kan det virkelig passe, at der dukker sådan en op, som er så utrolig velbevaret og fin i ornamentikken. Men det er den. Den viser et blomstermotiv, mens den til i midten viser et menneskeportræt, altså et menneskebyste, måske en gejstlig, måske en helgen. I kan desværre ikke se den til højre, tror jeg ikke. Kan I se motivet på den? Ja. Men det er igen et portræt, måske en gejstlig, og der er der flere af dem, der går igen på Nordsjælland, så der kan vi måske gå i gang med at undersøge, om det er samme værksted, der har lavet dem, og de er spredt ud. Man kan se, at de er ofte monteret. De har enten en ombukket rand, eller også er de sat på, som den i midten, med en perlerand, der så springer af. Og vi havde en diskussion med hensyn til udstillingen heroppe, der blev sendt et billede til mig. Ligger de her ting rigtigt? Og jeg må sige, nej, det gør de ikke. De skal vende med øsken nedad, eller med øsken mod os, når vi kigger på dem. Og det er, jeg har vist også sagt det før, en god rettesnor, hvis man ikke kan finde ud af, hvad fiblen forestiller. Så drej den, så øsken vender nedad,
så dukker motivet som regel op. Det er altså ikke nødvendigvis hængesmykker. Hvis man vender på bagsiden, så er der ofte svage loddemærker. Så lodningen har altså været et svagt punkt, som sprang af. De minder om den her nede fra Revninge Kirke, og hvor man kan se, her er det virkelig det kristne motiv. Det er Kristus, og de karaktertræk, blandt andet korsarmene, der går ud over gloriens kant, og så den der meget lange næse. Det er ifølge tidligere museumsinspektør Fritz Lindahl karakteristisk for anden halvdel af tusindårene. Og det er også det, der går igen så lidt på Tamdrup-beslagen. Så har vi nogle flere kors. Kors med emaljeindlægninger, som er beslægtet med byzantinske kors. Jeg synes, det er lidt en sjov ting. Det er ikke tilfældigt, det er fundet på Bornholm, fordi det er kors med en tydelig østlig udbredelse. Meget tydeligt. Og der er mange paralleller i Rusland og i Letland. Og det kunne tænkes, at de er fundet, eller at de er produceret i Kiev i Ukraine, fordi der skal være fundet støbeforme der. Så altså det er en type, der peger over mod øst. Den her nede, synes jeg er lidt sjov, den er fra et samisk offerfund. Altså et i Lapland. Så der har man altså også haft nogle af de her fund, der kom helt op i det samiske område. Den anden er den korsfæstede Kristus. Og den har jeg taget med, fordi jeg synes, det er lidt en interessant problematik for det nordiske, at Kristus på de tidlige kors ofte fremstilles stærk og med kongekrone på hovedet, som vi kender det fra Åby-krucifixet. Og så er han sjældent navlet ved fødderne, men kun fastgjort til korset ved hænderne. Og som I kan se på de to eksempler for neden, enten kan der være navler i hænderne, eller også kan hænderne være bundet til korset. Og vi er ikke helt sikre på, at det er en særlig teologisk idé, eller er det måske, skyldes det måske, at den bundne Kristus havde større appel i en skandinavisk tankegang. Altså der er et område der, man lige kunne dyrke tematisk. Se om der var nogle forklaringsmodeller der. Og så synes jeg, at I skal have dem her med. Den der oppe, den var ualmindelig fin, synes jeg. Men det er et godt eksempel på nogle af de nye smykker, der kommer frem, hvor vi har en blanding af den klassiske nordiske urnestil og så lidt det romanske, hvor man får dyrene ind med to vinger, de bider om sig selv. De udvikler sig i tråd med de nye impulser, der kommer ind. De har vinger og så videre, og de findes både i den meget østlige udgave for gyldt sølv, og i den, som vi kender med ringen omkring motivet. Og jeg foretrækker at sige, at det er, som Claus von Weyler også siger, det er et dyr i ring. Jeg vil være forsigtig med at kalde det Guds lam, før end jeg ser korset. Det er ikke altid, at det løftede ben med korsfanen er der, men korset, det skulle gerne være der. Så har vi nogle remspænder. Jeg skal nok skynde mig lidt nu her, men flere remspænder, blandt andet det yderst til venstre, hvor vi har typisk farve, vi har emalje igen. Denne her er sandsynligvis et af de værstlige produkter, der bliver lavet i Limoges-værkstederne i Frankrig og kommer herop. Men selvfølgelig har inspireret til andre motiver, og noget af det, vi ser netop i sådan omkring år 1100, det er alle de her fabeldyr, der kommer ind. Griffer og andre kentaurer og så videre, de kommer ind som en del af det billedforråd, vi har. Kan vi sige noget af det? Fingerringen har vi også lidt af. Det er ofte noget af det, der tabes, det ser vi i dag. Jeg undrer mig tit over alle de der opslag på Facebook, hvor der jævnligt er en, der beder om hjælp i detektormiljøet for at finde en tabt fingerring. Og det lykkes mange gange. I det her tilfælde, så har vi til venstre en smykkeplade, som er fundet omkring 1900 i forbindelse med byggeri. Den bliver monteret på en ny skinne. Skinnen bliver senere udvidet til en ny ejer, og så er den opbevaret i familien indtil 1999. Men den er altså stadigvæk erklæret for danefæ, fordi det er et middelalderligt stykke, der sidder i. Og det er Maria, vi ser her, en af de mange, man kunne søge hjælp til i middelalderen. Hver med sin styrke, hver med sin
kompetenceområde. Og så som vi ser til højre, en fingerring af guld med taffelslæbende sten. Desværre mangler der nogen, men dateringen er første halvdel af 1600-årene. Og nu kan jeg forudse, at vi snart skal slutte, men jeg tænkte, nu går vi igennem noget her. Siden Lisbeth Imer ikke er her, så vil jeg sige, at bestemmelserne af de her sejlstamper, det er altså Lisbeths arbejde. Hun har været inde og kigge på dem, og det interessante, synes jeg egentlig, er, at her har vi navne på folk. Folk i middelalderen, som har haft behov for at bevidne et dokument. Det gør vi i dag med vores egen underskrift, eller hvor vi går ind og laver et eller andet med vores NemID. Dengang, der har man sin sejlstampe. Og det, at vi ser så mange af dem, det har en forskningsmæssig interesse, fordi det taler imod den gængse opfattelse, at sejlstampen, den personlige sejlstampe, var noget, man passede ekstremt godt på. Hvis vi skal dømme ud fra alle dem, der bliver tabt, så er det gået ned ad bakke, det der med omhuen. Den til højre, som altså er fra Niels Krabbe, den er interessant, fordi det er første gang, vi har fund af en sejlstampe, som kan kobles direkte til et sejl på et middelalderligt dokument. Så det er altså Niels Krabbe, han har brugt sin sejlstampe på et diplom, som er udstedt i Aalborg den 23. april i 1408. Her bevidner han, at ridderen Palle Kirt afhænder gods til vor nådige frue, dronning Margrethe. Og han har tabt sin sejlstampe om at skaffe en ny. Den er tabt i et område, hvor kilderne fortæller, at han havde en befæstet gård. Så har vi dem her, hvor I kan se, at våbnene, de ligner hinanden. Hver familie har sit våben, men de ligner hinanden. På den til venstre, der ser vi en stormhat, kedelhat med stropper, som bliver brugt af to familier på Lolland. Vi ser liljen i midten, som bliver brugt af jyske adelsslægter. Så man er altså nødt til, når man ser alle de her våben, man er nødt til at holde tungen lige i munden for at vide, hvem er det, det drejer sig om. Af og til får vi en ekstra oplysning, som på den nederste Troels bryde. En bryde er en forvalter i middelalderen. Så her får vi en lille smule mere at vide. Så en masse sejlstamper. Vi får at vide, hvad folk laver. Vi får at vide, hvad de hedder i middelalderen. Vi har også et par stykker her. Spidsovale, typisk for det kirkelige område. Den ene viser en kronet kvinde med en bog i den ene hånd og en stjerne ved den anden. Den har tilhørt en Henrik Bedenkendorp, eller Henrik de Denkendorp. Den anden, den viser en siddende Sankt Peter. Det er næsten tydeligst der, hvor der stadigvæk er jord i. Omskriften er slidt, men den kan altså læses Sigillum Sankt Petri Lundensis Ecclesia. Den kommer fra en kirke, Sankt Peters Kloster i Lund, nonnekloster under Benediktinerorden. Hvordan den så er kommet op til en lille kirke i Himmerland, det kan vi jo så ikke sige så meget om, men måske har den fungeret som et pilgrimsmærke eller en amulet, snarere end et egentligt sejl. Man kan også se, at den er rimelig stor, når I går op i udstillingen. Det er Lisbeths tolkning, og desværre er hun her så ikke til at tale om amuletter, for ellers så ville den være kommet op. Den mest interessante måske, som I har set annonceret i pressen og med artikler og så videre, det er denne her, Elisabeth Bugges sejl. Hun har været noget af en kvinde, siden hun havde egen sejlstampe. Hun var formentlig datter af den jyske stormand Niels Bugge, som blandt andet ejede halv hovedgård ved Viborg. Så hun har været en magtfuld kvinde. Sejlstamperne hører til det officielle, det man skriver, man gerne vil stå og identificere sig selv. Der er et par enkelte hverdagsting. En malmgryde, den er fundet i 1939 og har været i familiens eje indtil 2017. Den lukkede poseform viser, at vi er i middelalderen. Den er knækket, men man kan godt se det her. Man kan jo godt spekulere på, hvordan kommer et så cirkelrundt hul i en malmgryde.
Er der blevet skudt efter den, eller sådan noget? Fantasien kan udfolde sig her. Nøglerne er selvfølgelig en anden hverdagsgenstand. Nogle nøgler er finere end andre. Bronzenøglerne, de har også haft en værdi i, hvad kan man sige, en symbolsk værdi, en signalværdi i ornamentikken. Og så har vi erklæret et nøglebundt, fundet ved Hønborg Voldsted, ikke så langt herfra. Det har vi også erklæret for danefæ, ud fra den betragtning, at det er usædvanligt at finde et nøglebundt. Altså her har vi tre nøgler, store nøgler, sikkert til forrådsrum, store kister eller noget andet. Der er sikkert en, der har ærget sig godt og grundigt over, at det nøglebund gik tabt. Og så det sidste fund, det er jo så min kollega Vivian Ettings fund her. Det synes jeg også, I skal se. Det er en ordentlig, altså man tror jo på billederne, at det er en stor ting. Den er faktisk ikke så stor. Men det er en hagebøsse. En hagebøsse fra slutningen af 1300-årene. Det er det ældste skydevåben fundet i Danmark. Anvendelsen af krudt, det er noget, der vinder frem i 1300-tallet. Og kanoner og hagebøsser, de bliver snart en afgørende faktor i krigsførelsen. Bøssen her, den består af et sekskantet løb med en vulst, og den har været monteret på et skaft. Det interessante, det er det her mandshoved, og nu skal jeg måske lige gøre det lidt, sådan her kom den ind. Men den kan godt se sådan lidt pænere ud. Den er tæret i overfladen, men den kan se pænere ud. Der er et mandshoved med skæg. Og navnet hagebøsse, det kommer jo så af den der hage, der sidder nedenunder. Man satte den normalt fast, fordi sådan en her, den har et voldsomt rekyl. Så hvis man ikke skal risikere, at det hele det går bagud af dansen der, så er det godt at have det fast. Og vi har en stort set identisk, den såkaldte Mørkø-kanon, som i 1828 blev fisket op i den stockholmske skærgård. Den ser næsten ens ud. Den har navnet Maria Plena på, altså en påkaldelse af jomfru Maria, som kunne synes lidt i modstrid med dens voldsomme funktion. Samme mål, samme mestermærke, og måske endda samme støbeform for de to. Og man kunne forestille sig, at de er fremstillet i Flandern eller i Nordfrankrig. Jeg håber, I kan se op på kalkmaleriet. Der er, den er fra 1482, men der bruger man en bøsse på sådan en stang. Lidt samme type, men bare ikke med hage. Så jeg vil slutte med det her billede af hagebøssen. Og så tak for i dag. Ja, tusind tak til Anne Petersen, der også udover at arbejde med danefæ, jo sidder og forbereder også den kommende vikingeudstilling på Nationalmuseet, der åbner til næste år. Så må det ikke også, der er noget danefæ, der finder vej dertil. Den sidste oplægsholder inden åbningen af danefagudstillingen er Helle Horsnes, seniorforsker ved Den Kongelige Mønt og Medaljesamling. Også med mere end 20 års erfaring, også omkring danefag. Sagsbehandlingen. Værsgo, Helle. Tak skal du have. Ja, der er nogen, der styrer det her, så jeg tror, der er noget på vej her. Det er dejligt at være tilbage. Det er dejligt at se så mange mennesker. Nogle af jer har jeg heldigvis allerede mødt, og jeg glæder mig til at også kunne hilse på nogle af dem, som jeg ikke har set før, men som jeg måske kender navnet på, uden at have kunne sætte ansigt på tidligere. Jeg skal fortælle lidt om, hvad vi har valgt fra møntsamlingens side at lægge i danefagudstillingen i år. Fordi der er jo tale om et valg. Det vil jeg gerne illustrere med den første slide her, hvor jeg lige sådan træder skridt tilbage og siger, hvad er det egentlig, der er lavet i 2019? Ja, der er lavet næsten 1500 sager, der indeholder mønter. Nogle indeholder så også andet end mønter. Nogle indeholder kun en enkelt mønt. Nogle indeholder frygtelig mange mønter. Så det er meget forskelligartet materiale. I alt blev det til næsten 9500 mønter, som er blevet registreret i 2019. Så der sker ting og sager, og
Det er et enormt materiale at vælge imellem. Og alligevel har vi så også valgt at gribe lidt tilbage i et par af de foregående års fund, fordi vi synes, at det var lidt spændende at følge op på nogle ting og se på nogle ting. Men det, vi har lavet i 2019, det fordeler sig på, om jeg så må sige, nogenlunde den samme måde, som vi plejer at gøre. Vi har en frygtelig masse af det, der hedder borgerkrigsmønter. Det er sådan et dårligt betegnelse, men det er nu det, vi bruger, og så ved alle, hvad vi snakker om. Det er de danske penge fra ca. 1240 til 1340 stykker, som jeg tror, alle dem, der har været ude med en detektor efterhånden, har fundet nogen af. De udgør mellem 50 og 80-90% af, hvad vi får ind, afhængig af, hvad der så ellers kommer nærmest, fordi det er så lidt det, der er normen. En anden meget stor gruppe, det er kobberstærlinge fra Erik af Pommerns tid, som sandsynligvis alle sammen er præget inden for ganske, ganske få år i 1420'erne. Min kollega Michael Werker, min tidligere kollega Michael Werker, har udtalt, at det er den mest almindelige mønttype i Danmark overhovedet, fordi hvis man ser på, at det kun er én type præget i ganske få møntsteder over en meget kort periode, så er de faktisk mere almindelige end borgerkrigsmønterne, som stammer fra en 100-årig periode. Men jeg tror godt, I kan se, at der er noget, der sker der. Og så er der en anden stor gruppe, som vi får rigtig, rigtig mange af, og det er de arabiske dirhemer, som kommer typisk fra områderne i den nærorient, det vi i dag kalder Iran, Irak, Afghanistan, og som kommer i store mængder i den første del af vikingetiden, og er den første rigtig store møntgruppe, som kommer til Danmark. Og der kører for øjeblikket et par projekter, dels i Aarhus under Aarhus Universitet og dels i Oxford, som netop handler om dirhemernes rolle i skabelsen af vikingetiden, at den tilgang af sølv, man har fået via dirhemer, hvor man laver nogle forskellige metalanalyser. Og det er et materiale, hvor vi sådan bidrager med at stille noget materiale og noget viden til rådighed og lader udenlandske forskere komme og være med til at studere det materiale i øjeblikket. Det er også et materiale, som jeg selv personligt frygtelig gerne vil have. Vi fik sådan et bedre overblik over, hvor vi er udbredt at få lavet nogle kort og alt det der, så man kan få sådan en bedre fornemmelse af, hvad er det egentlig, de her idéer laver i en dansk sammenhæng. Men det har ikke rigtig lykkedes at skaffe midler til den del endnu. Men vi giver ikke op så let, så vi kører videre. Det, der så er lidt sjovt, det er, at vi i år hverken har borgerkrigsmønter, kobberstærling eller dirhemer i Danefæ-udstillingen. For vi har valgt noget andet. Og der er så sikkert nogen, der vil synes, hvorfor har I gjort det, og hvorfor tog I ikke min med? Og det må jeg så stå på mål for at sige, jamen, sådan var det. Vi prøvede at finde noget, som vi synes var sjovt og spændende, og som fortalte nogle gode historier, som også samtidig var sådan lidt spredt i tid og rum. Det ældste var jeg næsten ved at sige, som sædvanligt, en denarskat. Der kommer, jeg vil sige ikke hvert år, men næsten hvert år, en lille denarskat op et eller andet sted, meget ofte på Sjælland. Der ser ud til at danne sig et billede. Der er ikke så mange denarfund i sådan samlede nedlæggelser i Jylland. De findes på Østfyn, og de findes på Sjælland, og de findes i enorme mængder på Bornholm. Denne gang er det Sjælland, der er med. Mens på Jylland, der er det nye billede, jeg skal sige, der sker næsten en fordobling af antallet af kendte denarfund i løbet af det sidste årti. Det går sindssygt hurtigt. Men der sker rigtig meget i Jylland, men det er meget ofte en og en og en. Så der begynder at danne sig nogle mønstre, som vi kan se tydeligere og tydeligere, fordi vi får netop de der enorme mængder af nye fund. Så er der nogle ting, hvor vi kan sige, jeg havde en anelse, men nu bliver det tydeligere. Eller nogle gange, så må vi så sige, at den idé var sgu ikke så god alligevel. Fordi nu er der altså nogen, der har fundet noget et andet sted. Så hvis der er nogen, der kommer nu og siger, jamen jeg har en stor denarskat fra Vestjylland, så skal jeg ud og revidere en artikel, som jeg ellers troede, jeg kunne sende afsted til redaktionen nu. Så ja, men jeg vil hellere vide det, før jeg sender den ind bagefter. En vigtig to ting, det er, at de her denarer, de er jo sædvanligvis ganske holdbare. De kan være mere eller mindre slidt. Men den lokale jordbundsforhold gør altså også rigtig meget ved skattene. Jeg har været udsat for et par skattefund, hvor et eller andet i den kemiske sammensætning af jorden gør, at de nærmest er blevet kiksagtige sprøde. Der var et fund, hvor jeg kunne lave 5 sammensætninger af mønter. I det her tilfælde er der kun en enkelt,
hvor man kan se, at samme denar altså er fundet. Og det giver os nogle idéer rent metodisk til, hvor langt bliver en samlet nedlægning spredt. Og det er igen takket være jeres arbejde, fordi at når I har været ude og måle og GPS og alt muligt, så kan vi se, hvor langt er de to stykker fundet fra hinanden. Det giver en idé om, hvor langt skal vi ud og søge, hvis man finder noget samlet materiale. Og denarerne er netop rigtig, rigtig gode, fordi de er sådan relativt holdbare. Så selvom de kan være knækket en enkelt gang imellem, så er det altså ofte muligt at lave denne her sammensætning af puslespillet. Det kan også være relativt nemt, selvom der er mange, fordi man ofte kan identificere mønten på grund af et fragment, der man siger, hov, der er to af samme slags her, skal vi lige kigge, om de passer sammen. Så det er relativt nemt at arbejde. Det er væsentligt sværere, når vi kommer op i vikingetiden, hvor der ikke er rigtig er lavet så meget på det her. Så har vi også en anden romer, som jeg har valgt at tage med. Og den har været lidt sjov. Den er fundet på Nørholm hedder det, i Limfjorden. Og det er en cistert. Den ser jo ikke ud af så meget i dag. Man kan se, at den er fra den flaviske periode, Kejser Vespasian. Men den er ikke køn. De ser som regel ikke så gode ud, de romerske bronzemønter. Men jeg bliver sådan lidt begejstret, hver gang jeg ser nogen, fordi de er ikke så almindelige i Danmark. Og jeg har en mistanke om, at cirka halvdelen af dem, vi får ind, er tabt af møntsamlere i nyere tid. Altså for eksempel fra præstegården i 1700-tallet, eller i en have i en forstad, eller sådan noget. Der er rigtig mange, som jeg tror skyldes, at man har samlet på romerske mønter siden renæssancen og frem efter. Så det vil sige, specielt bronzemønterne har der været rigtig mange af. Men de kommer altså også fra detektorpladserne, og så kommer det store spørgsmål, hvordan kan vi skille det? Hvornår er de kommet hertil i jernalderen? Hvornår er de kommet hertil som samlerobjekter i renæssance, nyere tid? Og hvad kan vi gøre ved det her? Denne her, den har så et ekstra lille twist, som er meget svært at se, men der er ligesom en lille, skal jeg se om jeg kan pege uden at skifte, en lille grønlig plet, som I måske kan se her. Og det er fordi at det ser ud som om, der er to forskellige metaller på spil. Så cistertsen, selvom den er grøn og grim nu, så er den lavet i en metallegering, som blev kaldt orichalcum i gamle dage, og det kan bedst sammenligne med messing. Og når messing er pænt og pudset, så skinner det som guld. Så den har ikke helt set sådan ud, dengang den var ny. Der er også noget på bagsiden heroppe, som ser sådan lidt hvidligagtig ud, og det er så der, spørgsmålet er, kan det være noget loddetin, der er rester af her på stedet? Desværre har vi ikke haft mulighed for at undersøge det nu, men det der, nu har vi udstillet den, så det sker heller ikke det næste års tid, men det er noget, vi skal tænke videre på. Fordi har vi tale om en romersk cisterts, som er blevet omdannet til for eksempel en fibel? Vi har masser af romerske mønter med huller i, og det er jo enormt spændende, eller med øskner på, fordi de har været genbrugt. Og er der noget, der er sjovt for mig, så er det, når de tingene er blevet brugt. Fordi det er her, jeg kommer tæt på det menneske, der har haft det. Og har det været sat en lille øske eller feste her, har der været løjet noget her på bagsiden. Lige præcis den her, den er gennemgående, man kan faktisk ane den her foran kejserens hoved. Så man kan forestille sig, at man har brugt noget i denne her messinglignende legering, og så har man sat noget mere kobberagtigt eller en bronze, som har været legeret på en anden måde, derfor også korrodere på en anden måde fast. Det, der så blev rigtig sjovt, det var, da jeg snakkede med vores rigtig gode kollega Torben Trier fra Aalborg, som har lavet nogle rigtig spændende analyser af detektorfund. Heriblandt har han kigget på Nørholm. Nørholm er et af de der steder, hvor der bliver fundet i tusindvis af genstande. Der er tusindvis af mønter. Og hernede i det her område er denne her Bakkeø, kan man nærmest kalde det, der ligger faktisk en jernalder bosættelse, hvor der er fundet en del romerske denarer. Men på resten af bakken, der ligger der alt muligt vikingetid og særdeleshed, middelalder, borgerkrigsmønter i tonsvis, vil jeg lige ved at sige. Og så ligger der helt heroppe ved den moderne by Nørholm, der ligger faktisk den fibel, eller hvad vi nu skal kalde det, som jeg lige har vist, den romerske cisterts. Langt uden for det område, hvor der ellers er romerske mønter, så er det, vi begynder at spekulere på, jamen er det her genbrug noget, der er sket måske i vikingetiden eller endnu senere, at man altså har haft en romersk mønt og genbrugt den her.
Fordi vi ville jo have forventet den hernede, eller her, hvor der også er rester af noget jernalder med nogle jernaldergrave og nogle romerske mønter af andre typer. Så derfor synes jeg, at den er lidt sjov at få med og få peget ud i denne her sammenhæng. Vi går straks videre, for jeg kommer sikkert til at tale for længe. Det her genbrug, udstillingsmæssigt, vi udstillede for 2 år siden Ærestedsskatten. I det forløbende år har den opholdt sig det meste af tiden på bevaringscentralen i Brede, hvor vores konservatorer har udgravet det præparat, som I kunne se dem af jer, der var her og se udstillingen i 2018. Der var et par guldperler oven på præparatet, og der var nogle mønter, som var faldet ud, og der er en hel del mønter, som er fundet som detektorfund rundt omkring skattefundet, men det meste lå altså her i præparatet. Der var, jeg kan ikke huske det præcis, anstaldet 220-30 mønter i denne krukke, og den kommer til at se sådan her ud, og den kan I så nu se oppe i udstillingen i dag, at krukken desværre ikke helt. Vi har snakket med Haderslev, og de har altså ikke flere fragmenter. Det er, hvad der var tilbage. Den må være blevet ramt af ploven på et tidspunkt, og det, der ellers var af krukken, det er altså ikke blevet fundet. Men vi havde bunden, og vi havde en hel del af mønterne i bunden, og vi har valgt ikke at udstille hele skatten, men et udsnit af mønterne fra skatten, nemlig det udsnit, de cirka 10%, som er de danske mønter her. Resten er hovedsageligt engelske, og i særdeleshed det, man kalder tyske mønter. Det er et frygteligt, frygteligt dårligt udtryk. Det er igen sådan en konvention, at det hedder det altså, når vi taler om 1000-talsmønter og 900-talsmønter fra den nordlige del af Europa, syd for Danmark. Men altså en meget stor del af mønterne kommer faktisk fra det i dag, vi kalder Holland, vi vil kalde det nederlandske materiale, men også helt indover. Så det er et bredt udsnit af mange af de der forskellige tyske eller nordeuropæiske møntsteder, man finder her i skattefundet. Men altså, vi har valgt at fokusere på de danske mønter i skatten. Det, der var specielt ved Ærestedsskatten, er, at der var 26 eksemplarer af netop denne her type mønter, som er en type, som vi anser for at være præget i Hedeby under Knud Hardeknud. Og der er kendt et enkelt eksemplar i forvejen, hvor man kunne læse kongens navn, og det har været det, der har været typeeksemplaret, årsagen til dateringen af den her type. Og faktisk er der en, hvor man kan se, at der står et H, A, R, og så en TH-lyd, et D med sådan en streg igennem, C-N-U-T. Så her har vi altså også et meget sjældent eksempel på en mønt, hvor der står navn, og et navn, vi kan læse, for det er slet ikke almindeligt her i denne her del af tusindtallet. De fleste indskrifter er som dem, vi ser her på bagsiden. Noget frygteligt volapyk med nogle streger og nogle nuller og nogle gange nogle kors eller x'er, som ikke giver nogen mening. Men her har vi altså et eksempel, og det er faktisk det største samlede fund af den her type for Danmark. Der er en anden skat fra Kongsø Plantage, som ligger lidt her inde i landet, hvor der også er en hel del, men altså et helt stort antal, men de to skatte supplerer hinanden ganske fint. Og det er der noget, som jeg håber på, at vi skal kigge videre på fremover. Så har vi også en enkelt mønt. Der er ikke så mange af de her enkeltmønter, vi har udstillet, fordi de er så svære med at gøre, for de er jo så bitte små, og det er så svært at se. Men jeg håber på, at I kan få et indblik af det alligevel. Det er nemlig en relativt sjælden type, der er præget under Svend Grathe. Det var ham med slaget ved Grathe Hede. Den her mønttype er der, så vidt jeg kan se, en 8 stykker af, som vi kender fra danske fund. Så det er ikke særlig ofte. Den kommer fra en detektorplads, hvor der er fundet massevis af mønter. Alle de sædvanlige borgerkrigsmønter og alt muligt andet. Og så var der så lige den ene, og det er altså noget af en sjældenhed, for 1100-tallets mønter er ufattelig sjældne fund. Og mange af dem stammer faktisk fra nogle ganske få skattefund. Så denne her var lidt sjov at finde. Man kan se, hvad der ser ud til at være et S her,
på den gamle typetegning, som ligesom er den, der man bruger til at identificere typen, så kan man se, at der står SVEN. Det er i hvert fald det, der er blevet fortolket til i 1800-tallet. Men der er lidt forskellige variationer. I kan også se, her er der en ring her forneden, hvor der kun er to prikker her. Her er der et kors på toppen af den tretårnede bygning, og det er der ikke her på typetegningen. Så der er nogle gange, så skal man altså have fat i lupen og forstørrelsesglas og alt muligt andet for at se alle de her små detaljer, som bringer os lidt videre. Et andet skattefund, som vi har taget med, det er, fordi det er nemlig ikke et detektorfund, det er det, jeg vil kalde en bifangst. Det var en arkeologisk forundersøgelse i forbindelse med byggeri, hvor man faktisk var ude og kigge efter nogle neolitiske anlæg. Og så lige pludselig så lå der noget, der så underligt grønligt ud, og det skulle egentlig ikke lige være der i neolitikum. Men arkeologen tog det heldigvis op i præparat lynhurtigt. Hun vidste, hvad der skulle gøres, og det blev også meget hurtigt afleveret på bevaringen, hvor vi derfor på grund af de enormt gode bevaringsforhold sammenholdt med den der hurtige ageren og en meget dygtig konservator har været lykkedes at udgrave et skattefund i en pose i hørlæret. Han siger, det er nok hør. De vil vist ikke helt lægge hovedet på blokken, men jeg tror godt, I kan se det fine lærredsvævede stof, som vi her er så heldige at have bevaret. Det er jo langt fra altid, at vi er så heldige, men det understreger mange gange, hvis man finder noget samlet materiale, så kan det have ligget pakket ind i noget, som bare ikke er bevaret, fordi det betyder enormt meget, hvordan jordbundsforholdene er, om det er blevet ramt af ploven, hvor meget det er pløjet op, og selvfølgelig også, om man har været opmærksom på det. Og i mange gamle skattefund, som vi kender fra 1800-tallet, der er der jo ingen som helst oplysning om den slags. Det er vi så heldige at have her. Det, der var i det, var 62 mønter, tror jeg det var, som alle sammen stammede fra 1230'erne. Vi ved, at der skete noget med udmøntningen under Valdemar den anden, sandsynligvis 1230, hvor der ligger nogle skriftlige kilder. På et tidspunkt kommer der nemlig en hel masse forskellige mønttyper under Valdemar, som alle sammen har det til fælles, at de har sådan en lille bitte midtfelt, hvor der står noget i, eller et motiv, og så er der en omskrift rundt om i temmelig bredt bånd. Det bryder ganske gevaldigt med, hvad der har været i hans første del af hans regeringstid, og kommer til at ligne mere noget engelsk, noget kontinentalt. Netop den type, som er her allernederst, som i hvert fald nogle af jer vil kunne se, det er den mest udbredte mønttype fra Valdemars regeringstid, og nogle af dem blevet kaldt en rigsmønt, fordi den findes i hele landet. Det her er et fundsted på Stævns, og selvom den her mønttype normalt bliver anset for at være præget i Ribe, så findes den altså også på Sjælland. Det, der så er mere usædvanligt, det er den her type, som dog er relativt almindelig på øerne, specielt på Sjælland, og denne her, den er ekstremt sjældent, og var der kun i et eksemplar, og den er vanvittigt svær at se noget på, men den viser altså kongen på forsiden og en bispehue på bagsiden. Borgerkrigsmønterne. De evindelige borgerkrigsmønter, de er små og de er grimme, og de kan ofte være meget vanskelige at bestemme, og de har heller ikke haft nogen stor værdi. Fra Valdemar-tiden, hvor man kunne se på de forrige mønter, det er jo ikke super godt sølv, de er i, men derfra går det altså simpelthen bare ned ad bakke. Og omkring over 1300, der er der ikke rigtig noget sølv tilbage. Det er i hvert fald meget få procentdele af mønten, der er sølv, selvom det formelt stadig er sølvmønter. Og det var folk jo klar over, så derfor det man ser, det er, at man så bruger udenlandsk valuta. Når der virkelig skal spares sammen, når der skal betales noget stort, så er det udenlandsk. Og man kan også se, at en del af de samlede fund, vi har fra Danmark for den her periode, der har man enten danske mønter eller udenlandske mønter. Man har altså ligesom haft to forskellige grupper, som man har holdt lidt adskilt fra hinanden. Vi ved de samtidig, de er blevet brugt samtidig, fordi der også er et antal, hvor begge dele bliver fundet. Det her, det er den stærke udenlandske valuta. Vi kender det jo måske, nogle af os fra rejser i udlandet, hvor man kan bruge dollars, men ikke har været så begejstret for den lokale valuta. Man ved det fra, hvordan man kunne veksle sort visse steder for nogle år siden, før murens fald. Altså,
det der med, at man har en udenlandsk valuta, som alle er enige om, den holder nok bedre end vores eget. Og det er altså nok lidt det, der er på spil her med skatten fra Klakjærgård. En opsparing i gode sølvmønter. Det er de engelske sterlinge under Edward, og dem er der tre af, de kan være svære at se forskel på, så lad os holde os til Edward. Og de franske gros tournois, altså en gros, som er sådan en slags tolvpenning eller tolvsterling, og som oprindeligt blev lavet i byen Tours, og derfor navnet tournois. Men de bliver så almindelige, fordi de er anerkendte som værdifulde mønter, så bliver de almindeligt brugt, og de bliver også lavet i mange andre byer med tiden. Og det er under Philip den første til den tredje igen en type, den er god. Det bliver vi ved med at lave på samme måde, fordi vi ved, at det her det fungerer. Og de her forstenede typer, som vi kalder dem, de kan godt være lidt svære at adskille fra den første til den anden til den tredje. Der skal man virkelig ind på detaljstudierne. Og det er et arbejde, som Line Bjerg vil fortsætte med at kigge på. Det er hende, der har arbejdet specielt med denne her. Så er der, ja, man kan tabe mønter, man kan gemme mønter, man kan også ofre mønter, eller man kan lave et offer, som man så taber bagefter. Jeg tror, det er det, der er på spil, når det gælder de her guldmønter. Det forbløffende er, at vi i løbet af ganske få år har fundet tre sammenrullede guldmønter. De er ikke helt fra samme periode, de dækker 300 år næsten. Men der er jo ingen tvivl om, at altså, sådan kommer en guldmønt jo ikke til at se ud, bare fordi den ligger og ruller rundt i jorden. Det her er en bevidst handling. Der er nogen, der har ville gøre noget særligt ved denne her mønt. De sammenfoldede eller rullede mønter er faktisk en gruppe, som man kan se og som man kan finde. Og specielt har en engelsk forsker navn Richard Keller har arbejdet en del med sølvmønter, der er foldet sammen. Og man kender skikken at folde en mønt. Der findes skriftlige kilder om det igen fra omkring 1300-tallet, 1400-tallet. Det bliver på kontinentet i en enkelt kilde, en pavekilde, betegnet som den engelske skik. Det er så lidt løgn, fordi man finder sammenfoldede og rullede mønter også mange andre steder, altså også her i Danmark. Det sjove er, at spørgsmålet er, om I virkeligheden skal se sådan på det, at en meget, meget stor del af de enkelte fund af guldmønter, det er jo sjældne fund i Danmark, men en meget stor del af dem ser ud, som om de har været rullet sammen. Så tænkte jeg, kan vide, hvorfor har folk ikke snakket om det før, og så har jeg været ned og forsøgt på at kigge på nogle af de ældre fund, og jeg har faktisk fundet nogle eksempler, hvor det ser ud som om, at en guldmønt har været sammenrullet, og så blevet rullet ud, fordi vi kan ikke have de der mønter, der er foldet sådan sammen, så man ikke kan finde dem, og så har man rullet dem ud. Og på engelske detektorsider kan man finde henvisning til guldsmede, som faktisk kan rulle mønter ud, hvis de er blevet bukket eller bøjet. Hjælp, skriger arkeologen. Det sjove er jo netop, at folk har brugt den. Man har brugt den til at gå i forbøn ved forbindelse med sygdom, gå i forbøn til Jomfru Maria, og har foldet en mønt over hendes pande, står der i en skriftlig kilde, for at så skal hun blive rask. Hvad er det så, der sker? Kan man forestille sig en mønt som denne her, så er blevet sat på en snor, man har foldet mønten, man har viet den til Gud eller til Jomfru Maria, og så har man måske sat den på en kæde eller en snor, og så har man tabt den. Kan det være derfor, at de fundne guldmønter er rullede? Det er fordi, det er dem, man overhovedet har taget ud af sin pengekiste og haft med ud i landskabet. Andet end til de meget store betalinger. Det er, synes jeg, en meget sjov ting. Jeg skal også sige, at de foldede og rullede mønter findes også i sølv, og de findes længe før kristendommen blev indført. Vi har rullede dirhemer fundet i Danmark for længe før vi blev kristne, så det er altså en religiøs praksis, som går tilbage fra før kristendommen. Den findes i den katolske periode. Der er nogen, der har saleret kraftigt over den, efter vi er blevet protestanter. Og det er jo tydeligvis fordi, at man blev ved med at gøre det, også selvom vi ikke længere var katolikker. Så det er altså ikke knyttet til en bestemt trosopfattelse, men en praksis. Sådan gør vi, fordi vi ved, det virker. Man bliver forløst, eller man bliver rask, fordi man har foldet en mønt, eller bukket en mønt. Det er ikke så lang tid siden, jeg fandt en lille pakke på gaden, som viste sig at være sådan en af de der små kortholdere, hvor der ligger nogle kort i. Og der stod heldigvis et navn på, og jeg kunne heldigvis finde ejermanden og få ringet til at sige, jeg tror, jeg har dine kort. Så heldig var de personer, der ejede de her punge, ikke. Fordi at dels så blev de jo ikke fundet. Og det, så havde det nok også været svært med de her anonyme kontanter, som man ikke kan se, hvem der ejer, og finde ud af, hvem ejermanden er, selvom
man så havde fundet på dem. Det er to eksempler, hvor vi i begge tilfælde har at gøre med store detektorpladser med masser af fund, og så alligevel inden for et lille begrænset område bliver der fundet flere af samme slags fra samme periode. Og hvor vi siger, hov, det er ikke bare, at der er nogen, der har tabt en enkelt mønt. Her er der tale om, at de nok har tabt en hel pung. Og det er så en pung, som har indeholdt i det øverste tilfælde nogle 16. delsdalere fra 1624 til 26, tror jeg, den sidste er. Og i det her tilfælde nogle korantdukater, altså guldmønter fra 1750'erne. Vanvittigt sjældent fund i Danmark. Det er ikke mange guldmønter, vi finder. De øverste er lidt sjove, fordi de er fundet her sydpå, i Sønderjylland, vil vi ikke sige det i dag, og de er præget under hertugen af Gottorp i 1600-tallet, og det var lige præcis på et tidspunkt, hvor der var ballade igen, det der med tyske tropper og så videre op igennem Jylland, og hertugen var faktisk ikke særlig begejstret for, at han var blevet tvunget med på i den her krig på Christian den 4. side og gjorde, hvad han kunne for at slippe ud af den kattepine. Det gik ikke så godt. Men spørgsmålet er, hører den her tabte pung med til netop det her fundbillede? Den sidste tabte pung, som jeg vil vise i dag, det er et sjældent eksempel, og også et fund, der er gjort uden detektor, et tilfældigt fund i en skov, af en lille pung, måske en type, som nogen af os allerede kendte fra, vi har haft sådan en pung, med tre mønter, og det er tyske mønter, som er præget i perioden frem til 1912. De er fundet i Sønderjylland, men dengang hed det Slesvig, og dengang var det en del af Tyskland. Det er derfor, at vi kan være temmelig sikre på, at den er tabt mellem 1912 og 1920, den seneste mønt er fra 1912, og fra 1920 så gik man jo over til at bruge danske mønter i lige præcis det område, for der var det noget af det, der var blevet stemt hjem til Danmark. Jeg synes, det er et rigtig fint fund, og jeg er glad for, at vi har det også med. Det har ligget som en bobler på år, og jeg synes, det var det rigtige år at vise det frem, fordi vi taler så meget om genforeningen i år. Således har ændringen af grænsen påvirket et enkelt menneskes liv. Hvis den var fundet bare få, eller hvis den var tabt få år senere, ville det have været danske mønter, der var i pungen. Så her vil jeg slutte med det. Ja. Godt. Fra mønter til noget mere håndgribeligt. Vi skal spise lige om lidt. Og er der nogen, der er sultne? Ja. Men der går altså lige 3-4 minutter, fordi vi skal jo have åbnet sådan officielt den her Danefæ-udstilling på en fin måde, og så er der også, nogle praktiske ting, I skal have at vide. Og de praktiske ting, dem vil jeg fortælle, mens jeg går op ad trappen. Vi har ikke øvet det, så hvis jeg falder, eller der går noget galt, så må I meget gerne grine. Den røde snor deroppe, den skal klippes. Og det skal vi have gjort. Og inden I sådan alle sammen på én gang løber herop, eller måske alternativet render hen til buffeten, så tag og fordel jer lidt. Men nogle af jer er vant til, hvordan det foregår. Man skal sådan lige op og se lidt, og så kan man gå ned og spise noget. Og der er både muligt at gå ind i salen der, hvor buffeten er, og så er der også buffet heromme. Så I fordeler jer bare, som I kan, og så tager vi det stille og roligt. Nogle går derop, nogle starter med at spise, og så bytter I lidt. Og I har god tid. I har indtil 1:15, så der er masser af tid. Og hvis der så er nogen, der er interesseret i os at få en rundtur, nogen, der måske ikke har, er der nogen, der ikke har været i Jelling før? Der var en, der godt turde række hånden op. Så vil Henrik, der står der og rækker hånden op derovre, han vil gerne tage jer med rundt på en tur ude på monumentområdet og fortælle om. Og selvfølgelig er vores udstilling, vores permanente udstilling, også åben, så I kan gå derind og kigge. Hvad skal jeg mere sige? Jamen, vi skal jo åbne den her udstilling, og nu om den her. Er der ikke en, der pifter, hvis den ikke kan trække hele vejen? For så gider jeg ikke at
sige noget. Men nu går jeg den her vej rundt, og vi har i dag gjort klar til, at vi skal åbne noget, vi holder, eller vi kalder den gemt, offret og tabt. Og de kvikke af jer, I kan godt genkende forbogstaverne G-O-T. Er der nogen, der har set den Game of Thrones? Det er de samme forbogstaver, de bruger. Og det vi egentlig ville med den udstilling, det var at tænke, jamen kan man sådan dele alle de her flotte fund, vi netop har set nogle af her, kan man dele dem op i de tre kategorier? Og det ved vi godt, det kan man ikke, men man kan jo gøre et forsøg, og så med en, hvis man må bruge det udtryk, lidt fantasi, bygget oven på god faglig viden, så kan man godt dele dem op i de der tre kategorier. Det har vi i hvert fald forsøgt, og det er det tema, der går igen dagen. Så har vi selvfølgelig det store Kallerup-fund, som ligesom får en meget central plads i midten derinde. Og hvis der er nogen af jer, der gider at gå op og se den lige om lidt, så kan I godt glæde jer. Den står enormt flot op i den nye udstilling. Vi har så også prøvet, og det er ikke sikkert, I interesserer jer så meget for det, I skal bare se de fine genstande, men vi har også prøvet, hvis vi nu får besøg af børn eller folk, der ikke på den måde tænker, at genstande er det mest spændende, så har vi prøvet at tage nogle af de her begreber, altså gemt, offret og tabt. Hvad siger et lille barn i dag, eller en ung kvinde i dag, om det her med, at noget er gemt, offret eller tabt? Vi kender alle sammen den situation, at vi har tabt et eller andet. Og det gør jo alle sammen, at vi faktisk for første gang i år, fordi der er nogle af de her børn og voksne, der fortæller deres historie derop, så kan vi præsentere to nye ord i Danefæ-udstillingssammenhæng, og det er hamster og trusseskuffe. Det er en lille teaser, det kan I jo gå op og høre. Man kan høre alle historierne heroppe, hvor de her to ord de fremgår i hvert fald. Og hvem skal så åbne så en udstilling? Før har vi jo haft nogle, der har været kongelige, der har åbnet, og der har været ministre, og der har været direktører for museer osv. Men i år tænkte vi, det skulle være endnu bedre, nemlig en af jer, der skulle have lov til at åbne. Det kan kun gå galt, fordi selvom I jo selvfølgelig er enige om alting, det ved vi, så kan det være svært at vælge. Men vi har alligevel gjort et forsøg. Hvis man går ind på Detektor Danmarks Facebook-side, så kårede I jo i hvert fald årets fund 2019. Det er ikke sikkert, at I alle sammen stemte på det, men det var det, der blev kåret til årets fund. Gørdingslangen. Og så nu man skulle sige, at nu får jeg lige noget at vide her i min øresnegl ude på butikken. Der er faktisk et par stykker, der har spurgt, om det ikke er muligt at købe en kopi af gørningsslangen. Og det er faktisk, vi har lige fået gørningsslangen i forgyldt og i sølv, som man kan købe i butikken. Det er jo bare en lille reklame. Men det bringer mig faktisk hen til den person, vi gerne vil have til at klippe. Og det er Jern Stockholm, som er blevet udstyret med en saks. Og hvis I nu alle sammen, hvordan gør vi? Du holder den der. Og så tæller vi ned fra 5, og så klapper vi alle sammen bagefter. Og når det så er sket, så er den erklæret åben, og så må I fordele jer. Men prøv lige at lade være med at løbe alle sammen op af trappen på én gang. I kan komme derind, når vi lige har flyttet den, og I kan starte herude bagved og begynde at kigge på at få noget at spise. Og I skal også på toilet og sådan noget. Okay, nu kan vi ikke trække længere. Hvis I hjælper med at tælle fra 5, 4, 3, 2, 1. Sådan. Tak for det. Værsgo. Det er fint, at han tager, ja.